Partiet blev stiftet i 2007 under navnet Ny Alliance. Partiet blev stiftet af Naser Khader og Anders Samuelsen fra Radikale Venstre og Gitte Seeberg fra Konservativ. I 2008 skiftede partiet Ny Alliance navn til Liberal Alliance. Herefter lavede partiet et nyt partiprogram, som fokuserede mere på liberale mærkesager, da partiet lå meget lavt i meningsmålingerne. I 2007 valgte næsten 100.000 at stemme på Liberal Alliance, som resulterede i en stemmeprocent på 2,8 og 5 mandater i Folketinget. Sammenlignet med valget i 2015 valgte næsten 270.000 at stemme på Liberal Alliance, som resulterede i en stemmeprocent på 7,5 og 13 mandater i Folketinget. Det er en fremgang på næsten 5% siden 2007. Den 1. oktober 2007, dengang partiet stadig hed Ny Alliance, havde partiet 17.000 medlemmer. Da partiet skiftede navn i 2008, havde partiet 1.800 medlemmer. I 2013 havde partiet dog en fremgang og havde lige under 5.000 medlemmer. Anders Samuelsen startede sin politiske karriere i Radikale Venstre. Han sad i Folketinget fra 2001 til 2004. Han har også været medlem af Europaparlamentet fra 2004 til 2007. I 2007 var han medstifter af Ny Alliance, som i dag hedder Liberal Alliance. I 2008, efter partiet skiftede navn, og Naser Khader trådte ud af partiet, blev Anders Samuelsen partileder. Liberal Alliance er Danmarks mest højreorienterede parti. Det betyder, at partiet er det mest liberale parti i Danmark. På fordelingsaksen ligger partiet meget til højre. Det betyder, at de går ind for en mindre offentlig sektor og en betydeligt større privat sektor for at fremme konkurrencen. Udover det betyder det også, at skatten skal nedsættes, da vi har det største skattetryk i verden. Liberal Alliance mener, at hver enkelt dansker skal kunne tjene 7.000 kroner skattefrit hver måned. Det vil sikre, at flere kommer ind på arbejdsmarkedet, som også kommer til udtryk i Liberal Alliances valgvideo fra 2015. Liberal Alliance har en plan. Det er en plan, som vil gøre Danmark rigere, som vil få langt flere beskæftigelse. Det er en plan, som vil skubbe Danmark fremad. Med Liberal Alliances plan, så vil der være lidt færre ansatte i den offentlige sektor. Vi vil gå fra at have verdens anden største offentlige sektor til at have verdens tredje største offentlige sektor. Det tror jeg godt, at vi kan leve med. På den værdipolitiske akse ligger Liberal Alliance tæt mod midten, altså socialliberal. Liberal Alliance går ind for åbne grænser, men lukkede kasser. Det betyder fri indvandring, men man skal kunne være i stand til at klare sig selv. For mig er flygtninge- og udlændingepolitik ret enkelt. Det Liberal Alliance foreslår, det er følgende. Flygtninge, der mener vi det er bedst, at man hjælper flygtninge i nærområdet. Det, der foregår i dag, det er en eller anden form for et lotterispil, hvor de, der har flest ressourcer og har de bedste forbindelser til nogle rigtig forfærdelige menneskesmuglere, de er måske heldige at kunne komme helt op til Danmark. Og det koster os rigtig mange penge, hvor vi kunne have hjulpet langt flere i lokalområderne. Det er den ene del, det er flygtningepolitikken. Og så er der indvandrerpolitikken. Der er vi i Liberal Alliance fuldstændig ligeglade med, hvor du kommer fra. Vi har bare det krav, at du kan komme til Danmark, hvis du har en kontrakt med en dansk arbejdsgiver. Og de første 5 år, hvor du er her, der må du ikke trække på en social kasse, og du skal tegne en sundhedsforsikring. Når du har været her i 5 år, så har du vist, at du er med til at bidrage til fællesskabet, og så indgår du på lige vilkår med alle andre. Det synes vi er en fornuftig og klog udlændingepolitik, der sikrer, at vi tiltrækker folk, der kan og vil bidrage, og at vi hjælper langt flere, end vi gør i dag, som virkelig er i nød, nemlig i nærområderne. Liberal Alliances holdning til EU er, at samarbejdet skal nedsættes. Det, der skal sættes fokus på i EU, er fri handel blandt EU-lande og færre forbud fra EU's side. Liberal Alliance ønsker, at forsvarsforbeholdet afskaffes, så Danmark gør sin del, hvis der kommer uro ved EU's grænser. Udover det ønsker Liberal Alliance, at Danmarks forbehold på sommerhusområdet afskaffes, så danskerne har mulighed for at sælge deres sommerhuse til andre EU-borgere. Altså ønsker partiet en reducering på nogle punkter og en ændring på andre punkter. Landbruget er vigtigt for dansk økonomi. Der er gode vækstmuligheder i dansk landbrug, hvis bare landmændene får vilkår baseret på sund fornuft og i ligevægt med naturen. Landbruget har i dag vanskelige vilkår, fordi EU overimplementeres, og fordi landbruget reguleres på følelser frem for faglighed. Liberal Alliance ønsker et styrket landbrug. For at opnå det skal emner som gødskning efter ligevægtsprincippet og målinger foretaget på output frem for input blive en realitet. Udover det skal de obligatoriske randzoner afskaffes, og landmanden skal selv finde virkemidler baseret på landbrugsfaglige vurderinger. Liberal Alliance mener også, at husdyrproduktionen skal øges fra 1,4 til 1,7 dyreenheder per hektar, som også er inden for EU's regler, hvilket bør udnyttes. Uvildig kontrol. Det nuværende bureaukratiske kontrolsystem skal erstattes med uvildig kontrol, tæt på landmanden og med vægt lagt på dialogbaseret rådgivning. Det skal gøre, at landmændene bliver dygtigere til deres arbejde og får tid til det praktiske,
frem for tid bag skrivebordet. Samtidig skal det være nemmere at etablere sig som landmand. Afskaffelse af bo- og arveafgifter og behandlingen af fredningssager skal strammes op. Det vil være et godt skridt på vejen.